Kratskolen, og så kom der med en masse forskellige bud, og så var der flere, der stemte for Kratskolen, og så blev det Kratskolen. Og vi skal bruge den til i hvert fald til mange forskellige ting. I hvert fald, hvis man nu har naturteknik, så kan man lige komme udenfor. Altså så er den også lidt udendørs undervisning. Det skal laves op til sådan en udendørs skole. Simpelthen for undervisning derude? Ja. Så om sommeren, så kan vi være derude og læse i stedet for at sidde inde i klassen og svede og bare komme ud og lege der. Man kan jo gå derud i timerne, hvis nu at man skal have undervisning udenfor. Altså, det er jo en ny måde at tænke læring på. Det er jo en mere dynamisk form for læringsrum. Noget, som ikke binder sig til faste klasselokaler. Altså på Kratskolen, der har vi jo på en måde prøvet at lægge så meget afstand fra den gamle skole, og simpelthen lave en fusion af, hvad den gamle skole egentlig har. Ikke? Den har en skolegård, og den har et undervisningslokale. Og de to ting har vi gerne vil smelte sammen, så der faktisk ikke er forskel på de to. Jeg synes, det har betydet rigtig meget, at vi har fået nogen udefra, der har involveret eleverne. Og de har involveret eleverne på en måde, som vi aldrig nogensinde vil tænke. Altså, og det er selvfølgelig deres uddannelse, der gør, at alt kan lade sig gøre. Jeg kan huske stort set den første time, hvor de sad med eleverne, og så sagde de, prøv bare noget. Ikke også? Alt er muligt, det er ikke sikkert, at det bliver til noget, men kom med nogle forslag. Og så, at de får lov til at udfolde sig og være kreative. Og så har de jo selv formået at få så snævret ind hen ad vejen. Ikke? Og der har vi nok længe stoppet. Fordi vi var sammen og byggede tingene. Ja, så vi fik et bedre sammenhold ud af det, fordi at altså, ja, vi kom mere sammen som klasse, så har vi også fået en sjovere undervisning ud af det. Ja, altså vi kom væk fra klasseværelset, det har nok været en af de meget sjove ting, i stedet for bare at sidde på sin flade røv hele tiden. Ja, for så laver man noget med sine hænder, man er i gang. Okay. Det har været meget sjovere, og ja, ligesom Jack han siger, man er i gang. Vi fik lov til at bygge det, i stedet for bare at sidde med hænderne på en stol og forme. Jeg synes nok også, at vi har lært noget om, at man godt kan have det sjovt på andre måder, end bare dem, man er vant til. Og vi har designet konceptet sammen med både lærere og elever. Og nu skal det sådan set bygges. Og når det så er blevet bygget, så stopper det jo ikke der. Det er jo først, at det sådan set kan begynde. Ja.